Kosi Mucha, du har lige løbet dig i semifinalen på 100 meter. Du har kun set det som nummer 4 i heatet, men du tager en sikker anden plads. Ja. Tangerer en person af kort 10:48. Ja, det er sgu fedt. Jeg var sådan lidt, jeg ville fandme gerne i den semifinale, fordi at ja, nu er jeg sgu kommet så langt, og det er meningen, at jeg skulle peak nu her, det gør jeg så også. Så det er sgu rigtig fedt. Ja, altså tangerer her, og det er det første store mesterskab. Tangerer en person af kort. Hvad kan vi forvente i semifinalen? Altså i hvert fald en personlig rekord vil jeg da regne med, at jeg kan præstere, og så må vi se, hvad det bliver til efter følgende. Ja. Hvordan oplever du forholdet her? Det er nogle hurtige baner? Ja, det er det. Det er helt klart nogle hurtige baner, og vejret det er bare perfekt til at løbe i, og vinden også. Så det er bare, det regnede lidt i morges, men klarede sig op, og nu er det bare lige så godt vejr. Ja. Og nu er det kvalificeret til semifinalen, det betyder, at du skal i aktion senere i dag, ja, hvor vi forhåbentlig får en eller to flere danskere med. Ja, det kunne fandme være fedt, det håber vi alle sammen på. Ja. Så er det hjemme på hotellet nu og slappe af? Det er det. Det krydser fingre. Tak skal du have.